Jeg har fået at vide, at det er muligt at fastholde et minde. Et minde, at man kan tage med sig, når man ikke skal være i den her verden mere. Og hvad pokker skal man bruge for et minde? Susan? Bodil? Badbrygga? Hustak? En korridor på hospiset? Skalpackar. Ole. Lillu. Här ska du se Uffe. Här ska du se Uffe. Ja. Uffe. Let it snow, let it snow, let it snow. Och Finn.